Jeg hedder Morten. Jeg er alkoholiker. Jeg er født og opvokset på Vestegnen og i en ganske almindelig borgerlig middelklasse forstadsfamilie uden de vilde udsving. Jeg har altid været glad for at have det sjovt. For at feste, være social. Jeg har altid været en meget ekstrovert person. Det gik helt forfærdeligt med min gymnasielle skolegang, men det var stadig sjovt at gå i gymnasiet, fordi der var så meget fokus på fester og sjov og ballade. Op igennem mine 20'ere og begyndelsen af 30'erne, så fortsatte den måde at opføre sig på for mig. Jeg opførte mig rigtig dårligt, når jeg fik meget at drikke, jeg var grænsesøgende, havnede i alle mulige problemer, blackouts, forsvandt eller mistede ting eller blev uvenner med folk. Alt muligt mærkeligt. Jeg kunne ikke tage ud en fredag med nogle kammerater og sige, at vi tager lige to fyraftensøl, og så tager vi hjem til vores familie. Eller det kunne jeg godt planlægge med dem. Og så efter 2 fyraftensøl, så har de måske begyndt at sige, okay, nu skal vi også hjem, vi ses en anden gang, Morten. Og så har jeg siddet og tænkt, hvad i alverden tænker I på? Det giver jo ingen mening. Og så har jeg fundet nogle andre, eller taget videre på værtshus, eller et eller andet, hvor jeg vidste, der var nogen, jeg kendte. Og på den måde gik det sådan stille og roligt hen over nogle år, et par år, det gik faktisk ret hurtigt, gik det til at være sådan tæt ved hver aften. Jeg havde lyst til at drikke, og de fleste aftener drak jeg også. Og når jeg drak, så var det mere end dem omkring mig vidste, at jeg havde drukket. Så kunne jeg, hvis vi havde gæster, kunne jeg gå ud i køkkenet og drikke et glas vin, uden nogen kiggede, og så undrede de sig ikke over, at jeg kun drak 2 til middagen måske, eller hvis jeg så fodbold på sofaen, så kunne jeg have et par øl i skuret eller i bryggerset, som ingen kendte til. Og på den måde kunne jeg sådan fortsætte med at drikke lidt mere og mere hele tiden. Det mærkelige er nu, når jeg tænker tilbage på det, jeg havde ikke den fjerneste idé om, at jeg var alkoholiker. Det var aldrig nogensinde noget, jeg tænkte på. Og jeg kan faktisk huske en gang, jeg tænkte, en ganske almindelig hverdagsaften, hvor jeg havde drukket lidt for meget alene. Min hustru og mine børn var nok gået i seng, og så kunne jeg ligge alene på sofaen og sådan drikke alene. Og der kan jeg huske, at jeg tænker på et tidspunkt, gud, hvor er det egentlig meget, man skal drikke, før man bliver alkoholiker. Og tænkte, der skal jeg i hvert fald ikke ende, fordi det må jeg i hvert fald stoppe, inden det kommer dertil. Men på det tidspunkt har jeg jo helt stensikkert været alkoholiker. Det var først i forbindelse med et familiearrangement, hvor jeg blev mega fuld og pinlig, at der sådan kom lidt mere fokus på det i familien, hvor folk godt kunne se, at det var fuldstændig skørt, at jeg drak mig så fuld til et ganske almindeligt familiearrangement. Og det var også første gang der, jeg selv begyndte at have den tanke, at det kunne være, at jeg havde et problem med alkohol. Så ringede jeg rundt til forskellige behandlingstilbud og spurgte, hvordan det fungerede, hvad er det for noget, fortalte, hvad der var galt med mig, hvordan min historie var. Og så valgte jeg egentlig bare det, hvor der var først mulig plads. Da jeg så kom i behandling, jeg kan huske på vejen derop, hvor lettet jeg var. Det var en lang togtur fra København til Hobro, men det var virkelig spændende. Hvad er det for noget, jeg skal ud på? Hvad er det for en rejse? Hvad er det for nogle mennesker, jeg møder? Hvordan vil de hjælpe mig, og kan de det? Men de tog godt imod mig, og jeg følte mig hjemme. Og jeg mødte andre, som også sagde, at de var alkoholikere. Og det var en kæmpe lettelse.
Det var familiefædre og ligesom mig og alle mulige andre almindelige mennesker. Og det var en kæmpe, kæmpe lettelse. Siden jeg var i behandling, siden jeg kom hjem, og jeg var i efterbehandling og blev hjulpet rigtig tæt sådan ud igen og skulle stå på egne ben, så har det været en løbende hjælp og støtte til mig, at jeg kan gå til møder, at jeg kan møde andre alkoholikere. Og vi sidder jo ikke og svælger i, hvor meget vi har drukket, eller hvor dumme ting vi har gjort. Men vi taler meget om, hvad vi har oplevet, hvad vi oplever nu, hvordan vi har ændret os, alle de store positive sejre. Nu er det over 3 år siden, jeg drak for sidste gang, og det er rigtig rart, fordi jeg kan meget bedre lide den, jeg er i dag. Jeg er rolig, jeg er tålmodig, og jeg har sådan styr på tingene, og jeg er helt ærlig hele tiden. Jeg skal ikke være urolig for, at der er nogen, der finder ud af et eller andet om mig, fordi der er ikke noget at finde ud af, for jeg opfører mig ordentligt.